Goddag, mit navn er Ince, og det er det tid til at gå ind i game i Real. Et lille indie-spil, der vist nok skulle være ret så kort, hvor at du... Det handler om, at du... Lige først og fremmest, den her mus her, er jeg blevet fuldstændig forelsket i. Prøv at se den. Jeg tror også nok, jeg filmer i 30 frames per second, men den er sådan... Jeg ved ikke, hvad det er, men det går meget smooth, og den er sød, og det er sådan den lille engel, jeg kan tage mig af på din akvarie, eller hvad vi er, så den aldrig forsvinder. Det er et lille spil, som der handler om, at du er en gammel dame, eller sådan noget, som der prøver at explore den arbejdsplads, som du arbejder på, eller hvad det hedder. Som jeg synes så ret interessant ud. Jeg aner ikke, hvad jeg kan forvente ud fra det. Udover selvfølgelig et simpelt, lille og historiedrevet spil. Og en lille engelmus. Måske ikke en mus, men en engel i hvert fald. Lys der i hvert fald. Og hvem skal jeg bare? Jeg tror måske bare, at jeg skal søge rundt efter ting. På den måde, okay, jeg med. Jeg skal bare spamme åbenbart for ligesom at få noget ud af få strøm i tingene. Så det er faktisk en enkelt, den giver liv til ting. Og der er kat! Kat! Hvad er liv? Hvad er min? Eller noget, hvad vil jeg? Skal du også i et akvarie? Jeg kan godt lide den her bogtingsværk der i baggrunden, den er ret sjov. Spinden bøger! Det er den eneste form for sjov, jeg får ud af bøger. Jeg hedder at læse. Og cykel også. Cyklen er i live. Alt hvad rør ved lever. Jeg er en engel. Hvis det her er et point and click spil, så bliver jeg meget sur. Den ser lyset, det er derfor. Hvad så, Jens? Kan du ikke finde ud af det her spil? Nej, jeg troede, jeg skulle spille som en gammel dame, men tydeligvis ikke. Nej, Jens. Men vi har alle sammen prøvet at blive skuffet. Jeg ved, hvordan det siger at være skuffet. Jeg er en kat. Mis blev forskrækket. Og nu er vi kommet lidt længere ind. Jeg har så mange spørgsmål. Omkring med noget som altså... Mis, nej, ikke forlad mig! Nu er jeg alene i det her skræmmende lokale, hvor alting det... bevæger sig selv. Eller det er godt nok mig, der gør det. Men jeg ved jo ikke, hvad jeg er. Andet end en engel, som jeg jo godt nok selv opfandt. Jeg besvarer mine egne spørgsmål. Sådan der. Og nu har vi damen. Jamen, selvfølgelig. Det hele giver faktisk mening alligevel. Ja, jeg skal finde mine nøgler. Nej. Og nu glemte jeg også mine indkøbsting. Groceries, hvad det hedder på dansk. Hvad er det egentlig for et sted? Det er et slags... Det er godt nok hendes arbejdsplads, men hvad laver hun? Er det hende fra Titanic? Det der bagved, det ligner meget sådan noget Titanic-udstyr, som, hvor de skulle finde den gamle skib osv. Og så har hun en bærbar. Granny Hacker! Det er derfor. Hun er en hacker selvfølgelig. Og nu er vi tilbage til det her igen. Area 51 til Granny Hacker. Vi har brug for din hjælp. E.T. er kommet tilbage igen. Så skal vi hackes. Matrix style. Lige nu kan jeg kun finde noget at klikke på space, men fair nok. Er det sådan, at man hacker? Hacker jeg nu? Jeg skal nok komme ind til Area 51 på en eller anden måde. Om de så fanger mig eller ej, jeg ved det ikke. Hvad er vi her? En lille bog. Kan jeg åbne den? Ja, det kan jeg sgu. Cool. Det er instruktioner til min iPhone, selvfølgelig. Din iPhone har tekst i sig, den har knapper, og knapperne er på skærmen. Jamen, selvfølgelig. Det vidste jeg godt i forvejen, men tak bog for, at du altid er der for mig. Til at forklare mig, når det er, jeg sutter til at finde ud af, hvordan jeg bruger min eget udstyr. Lad os lige prøve igen med den her iPhone her. Jeg skulle vist nok... Virk nu telefonen, jeg kan ikke finde ud af dig. Start knap. Jeg skal holde den nede, selvfølgelig. Virker det? Den starter sgu, mindst hand den. Så er det bare, så er bare lige at finde ud af koden. Den der. Nå, trist. Vent, er det måske, vi er så også med computeren. Det er sådan, prøv lige at lægge mærke til, hvordan den ligger på hovedet. Jeg tror, det er fordi, jeg sådan flippede ud med den lige før. Det er sådan, jeg lukker min computer. Jeg tager bare fat i den, og så vender den på hovedet. Nu er den lukket. Jeg kan ikke finde ud af det med en bærbar. Jeg kan skrue skruerne ud, men jeg ved ikke, hvad det skulle gøre. Andet end selvfølgelig at ødelægge bærbaren, men så igen, jeg har heller ikke koden til den, så i princippet er den fuldstændig brugelig i forvejen. Så hvad gør det her? På den måde. Og så var den sidste skrue, der var der. Cool. Hvad i alverden fik vi ud af det? Desværre, jeg ødelagde min nye bærbar. Det er ikke sådan, man tænder den med at skrue alle skruerne ud. Ja, hun sidder lidt der nu, og jeg tvivler, hvad fanden det, hun lige har gjort. Du har lige udlagt din nye bærbare. Det er det, du har gjort. Uh.
Ah, på den måde. Jeg tror måske ligesom the default kode på det her, eller er standardsætning er den der nede gange 4. Lad os prøve at svare dem. Jesus, det minder mig om første gang, jeg selv fik en iPhone. Jeg aner ikke, hvad jeg gjorde. Jeg var lige kommet væk fra en Sony Ericsson, og så pludselig det her nye touchværk. Det der. 444. Eller 2, eller whatever. Yes, det virker. Jeg er en hacker. Som sagt, granny hacker. Nu skal jeg finde ud af, hvad fanden jeg gør med min computer. Eller jeg tager bare en ny pakke frem. Jamen, selvfølgelig. Jeg ved ikke om, hvad jeg laver. Jeg er bare en typisk gammel dag, der bare får dagen til at gå, tror jeg vel. Det er meget sådan point and click adventure, det her. Jeg prøver mig stort set bare frem. Synes du ikke, at jeg prøver frem med de rigtige steder, men jeg prøver mig frem i det mindste i hvert fald. Og det virker endda også. I dag, jamen. Min mor sagde altid til mig, at jeg bare skulle tro på mig selv, og så kunne jeg gøre, hvad end jeg ville. Jeg ved ikke, om jeg, det er det rigtige, jeg gør, men jeg gør i hvert fald lige nu, hvad jeg vil. Og det er de andre butikker, det er sådan et lukket område, eller sådan noget, skal finde lys. Ah. Så der er 1000 lamper ind, hvorfor er det? Sådan der. Nu kan jeg se ting. Kan hun også komme ind, eller? Nå, det er en pakke, der er kommet det forkerte sted, måske. Ah, jeg så ikke lige, hvad adressen var, men okay, hvis der er nogen, der er epilepsi, så undskyld jeg virkelig, men det ser altså lidt sjovt ud, det her. Sådan der. Hvordan kommer vi så derhen? Der skal vi finde en form for lysværk eller sådan noget for at komme derhen. Ui. Hvad har vi her? Et eller andet. Hvordan i alverden skulle jeg opdage det? Gå om bag ved bygningen selvfølgelig. Tænd. Ui. Et dog. Oh, et dog. Jamen, nu, ja, det er stadig virkelig til at være sikkert, når du lige har set to planker falde ned. Nå, men nok hellere komme ind. Selvfølgelig. Det er ligesom, hvis du ser to zombier for eksempel komme ud fra et eller andet sted, så tænker man nok, jamen, det var nok alle zombierne, der var der. Men nej. Det var en reference, som nok ingen mennesker forstod. Hvad er der så her? Hvor er jeg overhovedet? Er der nogen, der har set mine piller? Jeg ved ikke, hvor jeg er. Seriøst, hvor er jeg egentlig henne? Jeg er kommet fuldstændig væk fra min egen arbejdsplads. Nu skal jeg finde... Åh, ja. På den måde. Det er... Sådan der. Det er sådan et projektortingesværk. Om bag ved sådan en biografsal, eller hvad vi er. Så nu tillader jeg så mig selv at åbne for pakken, måske? Meget vel. Vi fjerner i den. Og vi fjerner i den der. Ja. Yeah. Fordi at tape skal ikke holde mig for noget som helst. Eller også, når det var en pakke til mig måske, og jeg vidste, der var en projekt herinde. Eller hun gjorde. Nogen vidste det i hvert fald, den her var der. Så hun har modtaget en film, og nu sætter hun den vel så på. Jamen, vi kender vel altså alt sammen godt det, at man sidder sådan alene om natten og ser nogle specielle film. Det er en sætning, jeg kan lyst til at fortsætte på. Lad os se, hvad for nogle specielle film det her så er. Er det hjemmevideoer? America's Funniest Home Videos. Hvad sker der derom? Ej, hvor sødt, så sidder hun bare her og ser film. Det lyder nærmest som en krigsfilm eller sådan noget, men... Jeg skal ikke kunne sige hvad. Det kræver måske også lidt fokusering. Står der mom? Vil du bare gøre det? Nej, måske ikke. Medic. In. Medic. Jeg ved ikke, hvad der står. Hvad laver vi her? Jeg er mennesker derhjemme. Hygge, ja. Hvor er popcornen henne? Cool. Jamen, det var simpelthen real. Der slog mig lige pludselig, at måden man udtalte det på er lidt ligesom real, som i rigtigt. Men jeg ved ikke, hvor rigtigt det her spil var. Siden at der var meget trial and error på det her. Gud, hvor snakker jeg egentlig meget engelsk nu for tiden. Real trial and error. Cat. Jeg kunne faktisk rigtig godt lide det her spil her, måden på, hvordan man ligesom, det er sådan lidt point and click-agtigt, men så alligevel ikke, fordi at point and click, så tænker man meget sådan, du ved, sådan 2D-agtigt, sådan pixeline eller whatever, jeg havde sådan nogle spil, men det her, det er jo sådan meget 3D-agtigt, og prøve at finde ud af ting, og når du sådan swisher
eller swifter, eller hvad man siger, switch, så musen hen over tingene, så, ligesom, så gør det en slags effekt, ligesom når du sådan piler, eller tager sådan tape med for eksempel, så er der sådan, agtigt. Det er da sjovt. Måske også en smule svært, fordi det er sådan, måske en typisk ting med nogle point-and-click-spil, hvor det er, sådan, det er meget præcist, hvordan du skal klikke på lige præcis den ting, og lige præcis den ting, og det var der også lidt her. Jeg har filmet i 20 minutter omkring, og ja, videoen her er nok sådan 10 minutter, eller ja, det skal jeg ikke rigtig kunne sige, men der var meget sådan at finde ud af, hvad gør jeg nu? Agtig. Så håber jeg i hvert fald også, at I kunne lide den her video her. Tusind tak, fordi I så med. Giv gerne et like, hvis I kunne lide videoen, og lad os håbe på, at Granny, Hacker Granny, hun sidder stadig i en eller anden biografsal et sted midt om natten, der ser nogle private film. Lad os ikke stille spørgsmål selv, hvilken form for film det er. Så tusind tak, fordi I så med. Ses igen næste gang. Manos.